Optimal håndtering af døde dyr. I dette afsnit får I indsigt i, hvordan døde dyr bedst håndteres. Materialet vil gå i dybden med flytningen af dyr fra stald til afhændingsplads, lovgivning, korrekt tilmelding, vedligehold af materiel og afhændingsprocedurer fra DACA. Når et dødt dyr opdages i stalden, er tid den vigtigste parameter. Der er mange måder at håndtere en situation med et dødt dyr på, og det vil være forskelligt fra bedrift til bedrift, hvordan man løser denne opgave. Dog er de væsentligste i processen ens fra ejendom til ejendom. Dem vil vi guide jer igennem nu. Når I finder et dødt dyr i stalden, skal I have styr på, hvilke arbejdsgange og procedurer I har hos jer. Hvordan får I flyttet dyret hurtigst muligt og tilmeldt det til afhentning. Et dødt dyr skal flyttes fra stalden til afhentningspladsen og tilmeldes afhentning så hurtigt som muligt efter at det er fundet. Der opstår oftest udfordringer i de situationer, hvor flere medarbejdere skal håndtere samme dyr. Derfor skal I have en fast procedure for, hvem der flytter dyret, og hvorhen og hvordan ansvaret herefter videreformidles. Skab derfor klare procedurer og kommunikationsveje, så den ansvarlige altid ved, hvor dyret befinder sig og hvor lang tid det har været undervejs. Er det samme person, der flytter dyret fra findested til afhændingsplads og melder det til afhentning, skal denne person gøre det samme dag, som dyret findes dødt. Indfør en daglig rutine til håndtering af tilmelding af døde dyr, også i satellitstalle. Lægges dyret ud for stalddøren inden transport til afhændingspladsen, skal dyrene være dækket til, så de er beskyttet mod ådselsædende dyr. Har du smågrise, anbefaler vi, at du opbevarer smågrisecontainer i kølecontainer under fyldning, hvis du vil undgå unødvendige fordærvelsesgebyrer. Selvom dyret er dødt, er det stadig vigtigt, at dyret løftes og transporteres på ansvarlig og sikker vis. I skal som minimum følge lovkravene for håndteringen af døde dyr. Følger I reglerne, er jeres håndtering god. Døde produktionsdyr skal opbevares på en opbevaringsfacilitet indtil afhentning. Indtil afhentning skal de døde produktionsdyr opbevares på en måde, der er sikker i forhold til ådselsædende dyr, og under sådanne forhold, at opbevaringen ikke udgør risiko for spredning af smittestoffer. Døde produktionsdyr, der opbevares på en opbevaringsplads eller afhændingsplads, skal tilmeldes afhentning hurtigst muligt og senest 24 timer efter, at det er konstateret dødt. Det er ikke kun i selve flytningen af dyrene, man skal være præcis og omhyggelig. Når dyrene tilmeldes til DACA, skal det ske efter DACAs anvisning. Vi gennemgår her vores anbefalinger til god tilmeldingspraksis. Det er vigtigt, at alle dyr eller smågriscontainer bliver tilmeldt afhentning hos DACA, når de flyttes til afhentningspladsen. Er alle dyrene på jeres afhentningsplads ikke tilmeldt, kan DACA ikke have plads til alle de tilmeldte dyr på ruten, hvilket giver udfordringer i vores afhentning hos de sidste bedrifter på den pågældende rute. Lastbilens kapacitet og rute beregnes ud fra antal tilmeldte dyr og arter, ikke antal bedrifter. I skal derfor være opmærksom på at tilmelde det korrekte antal samt den rigtige art. Et typisk problem er søer, der tilmeldes som grise, fordi de presser lastbilens kapacitet. En so vejer over 120 kg, og en gris vejer under 120 kg. Tilmeldes en smågriscontainer, må den ikke overfyldes. Låg skal kunne lukkes helt, da containeren ellers ikke beskytter mod ådselsædende dyr, og de døde dyr dermed udgør en smittefare. Ruterne, som DACA Sigenims lastbiler kører, planlægges fra hovedkontoret ved hjælp af et dynamisk afhentningssystem. Systemet opdateres hver 5. minut, hvilket betyder, at vi faktisk kan være hos jer allerede 5 minutter efter tilmelding, hvis der er en bil i nærheden. Vi henter oftest tilmeldte dyr dagen efter tilmelding. Derfor er det vigtigt, at du tilmelder samme dag, som du finder dyret, for at minimere risikoen for, at dyret går i forrådnelse. Systemet opdateres hver 5. minut, derfor skal dyrene tilmeldes præcis ved placering på afhentningspladsen, så lastbilens kapacitet opdateres. På den måde kan DACA tage højde for, at flere dyr placeres løbende på afhentningspladserne. I weekenden skal tilmeldingen ligeledes ske samme dag, som dyret findes. Venter du til mandag, vil dyrene, der er døde fredag, først afhentes tirsdag. Det øger risikoen for fordærvelse og dermed fordærvelsesgebyret markant. Tilmelder du dermed løbende over weekenden, vil dyret formentlig blive hentet mandag. Når I flytter dyrene fra stalden til afhentningspladsen, skal dyrene placeres korrekt og hensigtsmæssigt i forhold til lastbilen. Når dyrene placeres ude på afhentningspladsen, skal de placeres, så lastbilen nemt kan grabbe dem. Lastbilens klo kan ikke dreje, og det er derfor afgørende, at dyrene placeres vinkelret på lastbilen. Smågriscontainere skal placeres med 30 cm indbyrdes afstand til hinanden og til eventuelle bagvægge eller anden ramme omkring dem. Døde dyr skal altid sikres mod ådselsædende dyr. Dyr kan slæbe kadaver over lange afstande, og derfor er det vigtigt at begrænse adgangen for disse dyrs tilgængelighed til kadaveret. Døde dyr skal altid sikres mod ådselsædende dyr, og det er kadaverkappens funktion. Kadaverkappen er en udmærket diskret løsning. For at have effekt skal den være ubeskadiget med fungerende løftering, og den skal dække dyrene helt.
Rører kanterne ikke spalterne hele vejen rundt, er der adgang for ådselædende dyr, der kan flytte et dødt dyr over lange afstande og dermed udgøre en smittefare. Har I en anden løsning end kadaverkappen, skal denne ligeledes kunne dække helt for ådselædende dyr. Har du smågrisecontainer, skal disse være ubeskadiget, så de er væsketætte. Låget skal kunne lukkes helt, da ådselædende dyr ellers kan få adgang til indholdet. Har jeres afhændingsplads en komplet indhegning, skal dyrene stadig beskyttes mod ådselædende fugle og dækkes til ovenfra. Når forrådnelse af dyrene skal begrænses, er rengøring af afhændingspladsen en vigtig parameter. Hold pladsen rengjort, funktionel og ryddelig. En velindrettet afhændingsplads, der jævnligt rengøres og ryddes, minimerer effektivt risikoen for smittespredning, forrådnelse og lugtudvikling. Forsøg viser, at muligheden for, at der kommer luft og ventilation under dyrene, og at væske kan dryppe af, er de vigtigste parametre for at sænke dyrenes forrådnelsesudvikling. Sørg derfor for, at der er gennemgang under spalterne eller færiste, så ventilationseffekten bibeholdes og væske kan løbe fra. Skabes der først et vådt miljø, er det svært at holde forrådnelse og lugt i skak. Undgå derfor, at der ligger væske og andet til overs efter afhentning. Det er vigtigt at sørge for, at jeres materiel til afdækning er fuldt ud intakt og funktionsdygtigt. Løftering på kadaverkappen skal være intakt, så kappen ikke ødelægges, når chaufføren skal læsse kadaverne. Der må ikke være store huller i plastikken, da dette er indbydende for ådselædende dyr. Få straks bestilt nyt materiale til afhentning af dyrene, hvis det nuværende er gået i stykker.